Ja, goddag, det er Frank Ram. Jeg ringer fra Uraniavej. Vi har et lig. Okay, let's go. Ingen skid, jeg siger bare, at vi kommer kørende, og så er der en eller anden røvsyg dog, der åbenbart spacerer rundt på jeres små lorte jydeveje. Og så er det da klart, man kommer til at køre ind i lortet. Og så er det... Undskyld, det kan være lort, men hvad fanden er der foregår? Altså, der er svømmepøl, der er drinks, der er grill, der er hele lortet. Det eneste, jeg beder om, det er en lille smule fucking respekt. Undskyld, det kan ikke være lort, men hvad fanden er der foregår? Gangnam Style. Undskyld, det kan ikke være lort, men hvad fanden er der foregår? Altså, der er svømmepøl, der er drinks, der er grill, der er hele lortet. Og det, jeg beder om, det er en lille smule fucking respekt. Gangnam Style. Og hvad får jeg så? Ja, han er ikke hjemme, han er ikke skidt. Så jeg vil skide på, hvordan han skal fucking sige tak. Det er så ingen mening med det. Hvad fanden skal jeg klo med dem for? Men Lars ikke er her. Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Til Lars skylder mig fucking alt. Med brillen, og jeg kunne blive ved.
Hvad skal jeg bruge det her til? Hvad skal jeg bruge det her til lortescenarie? Kræftet med Michael Wulff, mand. Hvad fanden er det med dig? Det er lige sådan sort lort. Hvad er der ikke skidt af, hvad du laver? En fucking blodæst, mand. Du er ikke engang tegne. Der er en anden, der skal til at tegne for dig. Og Genberg står og hænger der. God aften og velkommen. Du er ikke engang til god aften og velkommen. Hun har træet en lort. Georg, mand. Hold nu kæft.